Hej, mit navn er Tobias Hansen. Jeg er 14 år gammel, og jeg kommer fra Gudme. Jeg lider af sygdommen OCD, og det her er min hverdag. Skies are crying, I am watching, catching teardrops in my hands. At vaske hænder er den mest normale OCD. Næsten alle, der har OCD, gør det, fordi de tit føler sig beskidte og er bange for at smitte andre folk. Tobias vasker hænder ca. 250 gange om dagen og bruger omkring 3 timer på sin OCD. Han har engang gjort det 500 gange om dagen, men han fik hjælp og får det stadig. Han er langt fra den, der vasker hænder flest gange. Nogle gør det 600 gange om dagen og bruger 8 timer på sin OCD. Everything I am, like I'm made of glass, like I'm made of paper. Go on and try to tear me down. I will be rising from the ground like a skyscraper, like a skyscraper. As the smoke clears, I awaken and untangle you from me. Would it make you feel better to watch me while I bleed? Oh, my windows still are broken, but I'm standing on my feet. Tobias dobbelttjekker altid døren, når han går for at være sikker på, at den er låst. Han vender tit om, når han er begyndt at gå for at tjekke igen og igen. Det kan han bruge 15-30 minutter på. Det hele startede, da jeg var omkring de 6 år. Jeg begyndte at vaske mine hænder oftere, end jeg havde gjort før. Og jeg vidste godt, der var noget galt, men jeg turde ikke fortælle det til mine venner eller familie, for jeg synes, det var pinligt, og jeg var bange for, at de ville gøre grin med det. Da jeg var omkring de 7-8 år, der spurgte min mor og far mig om, hvad der var galt, for de kunne godt se, at der var noget galt. Jeg fortalte dem så, at jeg for eksempel var begyndt at vaske mine hænder oftere, end jeg havde gjort, og jeg følte sådan ligesom selv, at der var noget galt. Så min morfar sagde til mig, at vi skulle tage til en læge, og vi så tog til en læge, og det var der, jeg fik konstateret OCD. Det har gjort, at jeg har haft en masse fravær i min skole, og jeg har ikke kunnet overskue at være i skole. Og det har så også gjort, at jeg ikke er så meget sammen med mine venner mere. Det har forandret mit liv, men jeg er begyndt at gå til en psykolog 2 gange om ugen, og det er begyndt at hjælpe mig.